Hej YouTube og velkommen til den her video. I dag har vi så lige fået en unbox fra England. Og vi ved godt, vi ikke har sagt noget om, at vi vil have... Jeg har lige prøvet, vi har taget tapen af, men det var bare lige så sad de der inde under. Ja. Ja, vi har lige taget tape af. Men vi ved ikke, hvad der er i. Normalt ved vi, hvad der er i, men det har vi ikke den her gang. Vi uploadede de der andre videoer. Hvis I tror, det er en anden dag, hvis der vi har det samme tøj på. Nej, det er stadigvæk dag. Det er bare lidt senere, og nu har vi så fået den her. Og ja, vi ved godt, vi ikke har sagt noget om, at vi skal have den, men det var et overraskelse. Så for den nye kanal. Ja. Så lad os prøve. Kan du tage den der ud? Det er svært ud. Jeg slog mig. What the fuck? Skal vi prøve den her først? Den ser lidt sjov ud. Det her, det er Power. Go Active ser det ud til. Hvad står der? Go Active. Active Power. Power et eller andet. Måske kan det blandes med vand, det ved vi ikke. Det står der i hvert fald ikke noget om. Nej. Men der er også noget, det er sådan noget hårdt noget inde under. High fiber. Høj fiber. Ja, så bliver vi store og tynde. Ja, hvis vi kan lide det. Der er noget nød i. Der er noget nød og andre ting i. Med chokolade. Så det skulle være... Må jeg godt? Det er noget, som er mange. Jeg vil lige prøve at finde nogle af de andre. Nej, det er alle de der ting, der er på forsiden, der er i. Prøv det også at tage sådan noget. Det smager mega godt. Sådan nogle gule ting i. Ej, det er sådan nogle små chokolade nogle her. Chokoladen, de er så små her. Så små. Så er der rosiner. Jeg har også sådan en chokolade. Ja. Og så det her. De er bitte små. Og det her ved vi så ikke, hvad er. Sådan noget rødt noget. Smager godt? Det smager rosin. Måske er det rosin. Det smager ikke helt rosin. Det er en meget sød rosin. Jo, det er også sådan her. Det er meget søde rosiner. Det smager vingummi. Ja. Ja, det var den her. Den gemmer vi til senere også. Ja, det tager vi lige og lægger her. Så har vi noget. Det er Snack Beans Chili Lemon. Snack Bean Chili Lemon. Har du ikke lige en saks eller et eller andet? Nej. Vi har en kniv eller et eller andet. Ja. Hvad? Det er ikke spændt ordentligt. Nå ja, okay. Det lugter stærkt. Og det er stærkt. Du tager her en til dig og en til mig. Vi spiser en samtidig, okay? Det ligner jeg håber ikke, det er sådan noget, man kommer til at skide af helvede til bukserne af. 3, 2, 1. Det smager mærkeligt. Det smager hardt sært. Jeg kan godt lide det. Det er faktisk en rigtig god snack. Det smager faktisk meget. Den er ikke stærk, men den har stadig den der knas og stærk, hvis I kan høre det. Okay, jeg prøver lige at spise en form. Sådan der. De har sådan en sød, stærk smag. Ja, der er også lemon i. Ja. Så lægger vi den væk igen. Den er herovre. Sådan nogle sea salt chipslatten. Og den ved vi godt, man også kan få i Danmark. Men det er engelsk, så ja, lige meget. Det er hernede, det er push her. Jeg skal bare lige sige, intet af det her har vi smagt før. Intet. Nej, jeg har heller aldrig smagt den der. Det er heller ikke. De der smager mega mærkeligt. Okay, sådan der. Hold da op, det er nogle slemmer, det her. Hold kæft, mand. En pakke, eller en pose i en pakke. Nu kan I se, hvordan det ser ud. 2, 1.
Hold kæft, de smager godt. Okay. Og vi giver dem tal bagefter. Ja. De smager godt. Okay, det er nogle gode snacks. De er lækre. Det er sådan nogle salt. Der står også salt. Okay. Ja. Så er de smagt. Der er én ting tilbage. Så der er en ting tilbage. Hvad er det? Toast vafler eller sådan noget. Toastvafler. Vi ved ikke, vi håber, at de er lavet færdige. Det ligner det meget. Det kan jeg godt se. Den er grillet. Så. Ja, kan vi godt lige bruge den her. Den er lidt nemmere. Sådan der. Den har den der blade deroppe. For nu behøver du ikke mere. Okay, vi tager en vaffel hver. Så. Ja. Ja. Okay, 3, 2, 1. Det smager ikke så meget. Det er en dej. Det smager bare dej. Det er en god dej. Sådan en kagedej. Eftersmagen, men de er færdige. Det kan man godt mærke på dem. De er færdige. Det er sådan en sød dejsmag. Det er sådan noget. Den smager af det der almindelig kage. Men så lidt sødere. Med noget sukker noget på. Det er også meget fast food over. Nej. Det er USA. De er utroligt tørre. Det er så bare en ting. Lidt bagefter. Vi spiser den her færdig. Ja. Det smager mega godt. Ja, så kan vi godt snakke imens. Det der med candy i Japan, det bliver ikke til noget lige nu. Men det der Candy London eller hvad fuck det hedder. Det kan vi godt, det er ret billigere. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, så vi kan ikke give link eller noget som helst. Sådan ting, vi har fået. Det var ret lang tid siden, vi bestilte det. Nej, vi har fået det af, vi har fået det af gave. Jeg kan ikke huske. Vi fik det i julegave, så vi kunne lave sådan nogle specielle ting her. Det har aldrig kommet på vores kanaler, så det er rimelig nyt. Vi bestilte det sådan en uge efter jul eller sådan noget. Ja. Og nu har vi lige opdaget, at vi havde den igen. Og nu snakker vi om candy i Japan. Så hvorfor ikke? Og så kigger vi lige, og så var den der. Ja. Det her, det er utrolig meget billigere, vil jeg synes. Det er en Candy i Japan, mand. Det koster 25 eller sådan noget. Du kan få det. $25. Du kan få det. Det her, det får du. Det kan du ende med. Du betaler hver gang du bestiller det. Men du kan få det en gang hver uge. Måned, tror jeg nok. Jeg tror, det er måned. Lige meget. Det er lige meget. Jeg er ved at være færdig. Jeg er også snart færdig. De er meget tørre. Hvis vi skal spise det her, så skal I nok have noget til. Nok sådan en cola. Der er lidt tilfredsende cola. Eller et eller andet. Ja. Der er også kommet den der nye... Den der Cola Cherry er kommet til Danmark. Den skal vi også få fat på et tidspunkt. Og jeg er nødt til at tage en til. Hold kæft, den smager godt. Nej, inden vi tager en til, nu gemmer vi det resten af slikket til bagefter. Og det skulle YouTube, I får ikke lov til at se, at vi spiser alle slik. Det er lidt for sødt. Nå, ja. Hvad giver vi de første? Er det her til? Vi tager lige og tager en smag, så vi lige kan... Bare en af nødderne eller et eller andet. Jeg giver den 5 ud af 10. Så god er den ikke, men den er også god. Jeg giver den 4 ud af 10. Jeg synes, de er meget tørre, så... Ja, okay, så også 4 her. Ja. Vi skal blive enige om det. Det her, det bliver et 4 for os to. Den, I kan godt købe den, hvis I også vil smage den. Så er det de her snack beans. Så også den her. Ja, jeg kan utrolig godt lide dem. Jeg ved ikke helt, om jeg kan godt. Jeg kunne godt skide den i en 7/6. Jeg giver den en 5'er. Jeg vil give den en 6'er. 5'er, synes jeg. Vi tager 5 til 6. Det bliver det.
5 til 6 synes vi, de der snackbiter. Jeg skal godt lide dem, men det kan jeg ikke. Det er grund af det der De lemon der salt. 9. Ja, en 9, det bliver det. 9, det bliver Jeg vil- 9/10. jeg vil give- 9,5. Jeg giver den 9,5. Jeg giver dem bare en 9. Ja, okay, jeg giver den også 9. Og ja, vaflerne er så mange 10'er. De tør eftersmagen. Så vil jeg Ja, give dem okay, 9'er. 9'er. Men 9 de er utrolig til 10. gode. 9 til 10. 9 til 10. 9 10. De er måske tørre bagefter, men Jeg det prøver lige at smage en igen. Bare et stykke af det. tager jeg slet ikke gøre. Ja. 9 til 10. 9 til 10. Det var vores anbefaling. Så Vi ses. Giv et like i beskrivelsen og alt det nu gør. hej!